49 eller cirka deromkring. Der var krig i Korea. Skibet hed Jutlandia, og det kom vidt omkring. Der var krig i Korea. Udstyret var kalder til sal, som et flydende hospital. Hey ho, for Jutlandia kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Når drengene de skal i krig, sejler kvinderne forbi på de røde kors malede skibe. Og Lili Marlene synger af Wiedersehen, når de falder på stribe. Kanonerne spiller første violin. Come on soldier, syng med på melodien. Hey ho, for Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Hun sejler gennem natten med alle sine børn, levende og døde. Hvid som en jomfru og tapper som en ørn, går hun krigen i møde. Sygeplejersken på 16 år tilser soldaternes sorg. Hey ho, for Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Hey ho, for Jutlandia, hun kommer som kaldet til slaget. Hjemme er jægeren hjemvendt fra jagt, og sømanden hjemvendt fra havet. Tusind tak. Tusind tak. Jamen, tusind tak.